Hos Preston Rentals ved vi, hvor vigtigt det er, at et byggeprojekt forløber gnidningsfrit. Det er, når tunge materialer skal hurtigt og sikkert på plads. Det er, når løft og håndtering skal ske effektivt, præcist og altid med fokus på sikkerheden for medarbejderne. Med vores specialiserede udlejningsudstyr kan du arbejde smartere, reducere spildtid og sikre de bedste resultater, uden at gå på kompromis med sikkerhed eller økonomi. Jeg plejer gerne at sige, at det er kun sportsfolk, der springer over, hvor gært det er højst. Og med det, der menes det, at man kan jo lige så godt bruge nogle ting, når de nu findes, og så gå ind og optimere på tidsprocessen og tidslinjen. Og så med det er jo, at det skulle gerne give en bedre bundlinje. Her hos Preston er vi eksperter i 4 specialiserede produktkategorier. Supercrane, kompakte og kraftfulde kraner, der gør arbejdet nemmere, selv på trange byggepladser. Superdæk, en patenteret udtrækkelig platform, der gør materialehåndtering i højden hurtigere og sikrere. Superglass handling, specialudstyr til glashåndtering, der giver præcision og sikkerhed i installationen. Super Elevate, smarte løfter og transportløsninger, der optimerer arbejdsgangen på byggepladsen. Fælles for dem alle, de sparer tid, reducerer omkostninger og skåner dine medarbejdere, samtidig med, at de forbedrer dit firmas ESG-regnskab. For os i Preston Rentals er det vigtigt, at kunden får den rigtige start på en opgave. Det er vigtigt for os, at vi får gennemgået opgaven sammen med kunden, så vi finder det rigtige materiel, den rigtige type kran og den rigtige uddannelse af personale, der skal køre med den. Derfor kommer vi tit ud og kigger på en opgave og gennemgår sammen med kunden, hvordan opgaven skal løses bedst muligt. Når du samarbejder med Preston Rentals, får du mere end bare udstyr. Du får en fleksibel partner, der hjælper dig med at gøre arbejdet rigtigt første gang. Med vores internationale fundering og vores passion for at gøre en forskel på byggeprojekter, er Preston Rentals din partner i effektiv og sikker håndtering af tunge materialer. Vi finder altid en løsning, der passer til dine behov, både når det gælder udstyr og finansiering. Så næste gang du står over for en krævende opgave, kan du regne med os. Preston Rentals. Count on us.